Programserien Adskilt Genforenet Efterladt er produceret med støtte fra Region Syddanmark, Sønderborg Kommune, SE Vækstpulje og Dronning Margrethes og Prins Henriks Fond. Historien om genforeningen i 1920 er fortællingen om en landsdel, der først blev adskilt. For senere at blive genforenet. Men hvor et mindretal på begge sider blev efterladt. I år er det 100 år siden, at sønderjyderne stemte sig tilbage til Danmark, og over 20 afsnit vil vi give jer historien bag genforeningen. Velkommen til Adskilt, Genforenet, Efterladt. Det store nederlag ved krigen i 1864 betød, at Danmark mistede hertugdømmerne Slesvig-Holsten og Lauenborg. For deraf går grænsen til den danske stat her ved Kongeåen, og i 2 år frem bliver hertugdømmerne styret af både Preussen og Østrig, men i 1866 udbryder der krig. Der ender med en hurtig sejr til Preussen og dermed freden i Prag i 1866. Og i den fredsaftale, der optræder så den franske kejser Napoleon som mægler. Det ville han gerne sådan føre sig frem i international politik og få indført en paragraf 5 i fredstraktaten i Prag. Og den paragraf 5 bestemmer, at befolkningen, som det hed, i de nordligste distrikter af det gamle hertugdømme Slesvig, skulle have mulighed for at vinde fri afstemning og tilkendegive, om de ønskede at komme tilbage til Danmark. Den såkaldte paragraf 5 i Pragfreden bliver dog senere afskaffet, men det vender vi tilbage til senere. Fredsaftalen betyder, at Preussen overtager herredømmet over både Holsten og Slesvig, og det nordtyske forbund er en realitet. Altså efter 1866 indgår området Sønderjylland, eller Slesvig, i en preussisk stat. Og det betyder konkret, at man lever efter de preussiske regler. I årene efter 1866 er der dog ingen tvivl om, at Slesvig i den nordlige del er præget af dansk sindet. Det får vi et klart billede af allerede i 1867 ved valgene til den nordtyske rigslovgivende forsamling, som det hed, hvor der var et dansk flertal i området i en linje, skal man forestille sig, nord om Højer, nord om Tønder, men syd om Flensborg. Nogenlunde svarende til vores nuværende grænse, men med den forskel, at altså Højre og Tønder er en del af Danmark i dag, og at Flensborg, flertallet i Flensborg, det gik tabt, det danske flertal i 1870'erne. Det danske mindretal, som altså var opstået efter tabet af Sønderjylland, var i de første 20 år præget af en protestpolitik. Altså en protestpolitik mod at blive indlemmet i Preussen, blive indlemmet i det tyske kejserrige, og et håb om, at denne paragraf 5 ville blive bragt til udførelse. En protestpolitik, der blandt andet bevirkede, at unge mennesker, når de skulle aftjene deres værnepligt, skulle aflægge ed til kejseren, til det tyske kejserrige, og det, hvis de nægtede at gøre det, ja, så var de jo nødt til at forlade landsdelen. Og vi ser i hvert fald mange, der ville undgå den tyske værnepligt. Den preussiske værnepligt, den var på 3 år, og i de første år efter 1866 ser vi fra 1866 og nogle år frem, at mellem 4.000 og 7.000 unge mennesker, dansksindede, forlader denne landsdel til Danmark eller til USA eller andet sted, og vi får altså også i de følgende årtier en ret stor udvandring her fra området, blandt andet bevirket af de nationale forhold. En af dem, som dog vælger at forlade Slesvig, var Jacob Hansen, som var født i 1851 omkring Haderslev. Da han så voksede op, så kom krigen 1864, hvor han jo så blev tysk i stedet for. Men på grund af fredsafslutningen havde mulighed for at vælge at beholde sit danske statsborgerskab, og det valgte han at gøre. Formentlig fordi krigen mellem Preussen og Frankrig truede i horisonten. Den startede jo i 1870, og det var samme år, han valgte at blive dansk statsborger og rejse til Danmark. Til at begynde med flyttede han nord for Kongeåen, hvor han uddannede sig inden for manufaktur, og kom i 1876 til Stor Heddinge på Sjælland, hvor han som en anden maskern åbnede en manufakturforretning.
Selvom han med tiden blev en del af det bedre borgerskab i den sjællandske købstad, hvor han både blev medlem af byrådet, formand for gas- og vandværket og senere kirkeværge, fortsatte han kampen for danskheden i Sønderjylland. Altså, han glemte aldrig sine rødder i Sønderjylland, og her på egnen benyttede han sin status til at være foregangsmand inden for starten på det, der dengang hed Sønderjysk Forening på Stevns, som arbejdede for at styrke og bibeholde danskheden syd for Kongeåen. Han var også med til at starte den forening, der hedder Selskabet Højbelund, hvis formålsparagraf meget smukt lyder, at de skal fremme den fædrelandskærlige samfølelse i vores land, blandt andet ved at opstille mindestatuer over betydende danskere i en mindelund ude ved Klinten i Højerup. Det er en af de første statuer, der blev sat op derude i 1911, var en mindesten over Peter Hjort Lorentzen, som jo virkelig er en hovedperson inden for kampen for danskheden syd for Kongeåen. Jakob Hansen, som blev ridder af Dannebrog, dør pludselig i 1914 som 63-årig, og han oplever derfor ikke, at Sønderjylland bliver genforenet. Og det fyldte pænt meget, da han døde. Men de døde ridder hurtigt, og han er glemt i dag. Da han ikke fik nogen børn, blev han med tiden glemt, og de eneste minder om ham er et ur på byens tinghus, som han donerede kort før sin død, og hans gravsten. Tilbage i Slesvig begynder protestpolitikken at blive et problem for de dansksindede, der har betydet, at mange er udvandret. Det skaber problemer i flere henseender, fordi godt nok har vi den her sønderjyske sang om, at for de gamle som faldt, er der ny overalt. Men altså, hvis de nye, så at sige, udvandrere, så begynder det at knibe lidt. Det knep vil knibe politisk med stemmer ved afstemninger ved valg til den preussiske landdag i Berlin, ved rigsdagsvalgene, hvis der blev færre stemmer. Der ville blive problemer, ikke mindst, og det var der en overgang ved at blive, men det stabiliserede sig så, hvis du forlader landsdelen og ikke kan overtage den fædrene gård. Hvad er der så? Hvem skal så klare det? Bliver den så solgt på et tidspunkt? Og hvem nationalpolitisk er det, der så overtager den? Så det ville dræne den dansksindede befolkning. Og nu kalder vi det godt nok et dansk mindretal, og det var et dansk mindretal i det tyske kejserrige. Det tyske kejserrige, der jo opstår efter den fransk-tyske krig i 1870, men vi må jo sige, at for det nuværende Sønderlands vedkommende, og det viste sig jo også ved folkeafstemningen 1920, at der var jo dansksindet flertal, der var, man havde med at gøre. Og så var Flensborg, det var sådan mere en forpost, og som blev i de første år efter den 64, at der var endnu dansk flertal i Flensborg, ja, der blev så op i 1870'erne, på grund af befolkningstilvækst og andre forhold, så er det i Flensborg, der bliver det et tysk flertal, men i det øvrige er Nordslesvig, der er dansk flertal. Den nye udvikling fører til, at de dansksindede i 1880 grundlægger den første af de store foreninger, nemlig Sprogforeningen. Det skete på et stiftende møde den 10. oktober 1880 på Hotel Åbenrå, hvor foreningen i første omgang fik navnet Foreningen til Dansk Sprogs Bevarelse i Nordslesvig. Der skal være med til at bevare det danske sprog hernede. I 1888 der kommer der vælgerforeningen for Nordslesvig. Det bliver de dansksindedes parlamentariske bagland, politisk parti kan vi sige. Og i 1892 der kommer der så den sønderjyske skoleforening, som sørger for at sende unge mennesker på højskole, og dem er der mange af, der kommer på højskole i Danmark. Og det er jo absolut nødvendigt, fordi den tyske, skal vi sige, politik, nationalitetspolitik på at gøre de dansksindede til gode tyskere, den bliver virkelig forstærket, når vi når op i 1880'erne. 1878 er der sket det på skolens område, at dansk og tysk som skolesprog er blevet ligestillet, lige meget undervisningen på dansk og på tysk. Men i 1888 der går så de preussiske myndigheder et stort skridt videre i det, de så at sige forbyder dansk i skolen. Det bliver alt undervisningssprog, det bliver på tysk, uanset hvor du kommer fra i det Sønderjylland. Der bliver der rent tysk skolesprog efter 1888-89, hvor i skolen de danske børn kun kan have dansk i 4 timer om ugen i valgfaget religion. Var der stadig mulighed for dansktimer, men ellers så
var det tysk, rent tysk undervisning, både på stoffet, men også som det sproglige. Allerede i 1869 havde det danske mindretal fået sin egen avis, nemlig Flensborg Avis. Men i takt med, at de tyske myndigheder sætter tommelskruerne på over for journalister, som enten er positivt stemt over for de dansksindede, eller skriver negativt om tyskerne, kan man komme i fængsel. Og i hvert fald den, der kommer til at, en af de danske journalister, der kommer til at bringe længst tid i fængsel, når vi lægger hans fængselsdomme sammen, det er Jes Jessen. Han var redaktør af Flensborg Avis. Han dør i 1906. Men inden da, der har han siddet sammenlagt 3,5 år i fængsel på grund af sine skriverier. Hvis man holder foredragsholdere ude i de danske forsamlingshuse, dem bliver der oprettet næsten omkring 50 af hernede på privat dansksindet initiativ, fordi tyske hotelejere og andre ikke tør huse. De dansksindede er frygt for at miste deres bevilling, så opfører man egne forsamlingshuse. Og de her forsamlingshuse bliver så stedet, hvor man samles og bliver så også med til at styrke det foreningsmæssige. Det kunne man ikke gøre helt frit. Der var fortsat opsyn med, hvad man lavede til de her forsamlinger. Men fordi at forsamlingshusene var privat ejet, så havde man større mulighed for at mødes. Men man kunne være sikker på, ved de forskellige arrangementer ville også sidde en politibetjent, vil sige nu om det er en gendarm, tysk gendarm, nede i baggrunden og notere ned en lille bog, hvis der nu var en foredragsholder fra Danmark, eller nogle andre, der kom med for danskvenlige ytringer, og det kunne føre til udvisning. En anden gruppe, som også havde det svært under det preussiske styre, var de dansksindede lærere. De oplevede jo det allerede, at 1864 betød, at min tipoldefar måtte forlade det embede, han var glad for i sæd, og flygte ud af byen og blev drevet afsted over Tønder til Ballum og fik embede der, som han så mistede i køllertiden, fordi han var for dansk, og han kunne ikke skjule sin danskhed. Og han var godt klar over det, sådan set, at han måske nok stod til at på den sorte liste, og det gjorde han. Så mistede han sit arbejde. Det var netop under denne kølertid, at tvangspolitikken over for de dansksindede toppede omkring år 1900. Fra 1898 og 5 år frem blev ca. 900 personer udvist fra Nordslesvig. Til den danske journalist Henrik Kavling fra Dagbladet Politikken udtaler Ernst Mathias von Kølum, at formålet var at knuse den danske agitation, som den blev bedrevet af redaktørerne H.P. Hansen og Jens Jessen. Det var en herr von Kølum, der var overpræsident for hertugdømmet, det gamle hertugdømme Slesvig, med hovedkvarteret nede i Slesvig by, men den øverste preussiske embedsmand, og som under hans regimente, må vi nok sige fra dansksindede side, der er det, at denne tvangspolitik bliver virkelig strammet, men han bliver så forflyttet i 1901 til, jeg tror det er altså Lorraine, hvor han så skal udfolde sig, og der kommer en vis afspænding i de følgende år. Det er situationen for den dansksindede befolkning i tiden op til, hvor skruen altså bliver strammet fra op igennem 1880'erne og 1890'erne. Men det betød dog ikke, at de dansksindede fik det meget lettere. Du må i første omgang nøjes med hver anden lærer i Ballum. Kan jeg bare blive, så går det også nok. En dag bliver du første lærer. Det ender nok sådan. I teaterstykket Drømmen om Flensborg, som bliver opført på det lille teater i byen, følger man Hans Lorentzen, som ligesom sin senere svigerfar, tager til Ballum. Blev lærer for Hans Signe på skolen, fik hende som elev, og så blev de gift få år senere og boede på skolen. Og ham overgik nøjagtigt den samme skæbne, for han var også for dansk, og de kæmpede for at mod fortyskningen, som jo blev mere og mere tog form af chikane, og man var ikke særlig sød ved hinanden og gjorde, hvad man kunne for at drille og undertrykke. De følte det virkelig som et fremmed herredømme, Preusserriget. Så det kæmpede de imod. Både Hans og hustruen rejste rundt og advokerede for danskheden i Slesvig, og desuden skrev Hans Signe Lorentzen også dansksindede bøger,
så de vidste godt, at der var en stor risiko for, at Hans ville miste jobbet på skolen i Ballum. Ja, det vidste de. Derfor skrev hun under pseudonym Svend Tange. Det var hun nødt til. Og de var i det hele taget meget forsigtige med for eksempel at synge med, når der var møder på de forbudte sange. Det turde de ikke rigtigt. Men en af grundene til, at han blev afskediget til sidst, det var, at han havde deltaget i et sangerstævne, hvor der var blevet sunget forbudte sange. Så det vidste de godt, at det kunne være en risiko. Efter 25 års ansættelse fik du så din opsigelse? Uden pension, vil jeg mærke. Efter Hans Lorentzen blev fyret. Men du er ikke længere bundet af løftet til den tyske stat? Nej. Går han fuldt ud ind i kampen for at kæmpe for bevarelsen af danskheden i Slesvig. Den danske del af befolkningen altså. Udover de danske forsamlinger var der også andre måder, at de dansksindede kunne vise deres nationale sympatier på. Du må ikke flage med det danske flag med Dannebrog, hvilket jo er et af de symboler, der jo for alvor i de her år bliver mere og mere vigtigt for dansksindede. Så det med at have Dannebrogsfarvede ting bliver noget, man gør i det skjulte. Dog er det... Er der eksempler på, jamen der har været viden omkring det her, for eksempel er der et tysk porcelænsfabrik, der fremstiller porcelænskopper og stel med Dannebrogs flag på. Så det er ikke noget, der er så ukendt, men det er noget, der skal gøres i det skjulte, fordi man kan altså få bødestraffe for at overtræde de her regler. Der er blanke sider i. Blanke sider i? Hvad mener du? Der er nogle tekster, der er taget ud. Bogen er, at preusserne blev udnævnt til at være det farligste agitationsmiddel, vi danskere ejer. Så har de sat blanke sider i, der hvor de forbudte sange er. Kampen for danskheden sker som en reaktion på den stigende fortyskning af Slesvig, som Tyskland prøver at trække ned over hovederne på de dansksindede. Så i modgangen opstod der en stærkere dansk identitet i det, man så kaldte Sønderjylland. Og konkret var begrebet Sønderjylland heller ikke legitimt at bruge på skrift. Det var simpelthen sat det prædikat på, at det var nationalpolitisk. Så Sønderjylland som begreb var en dansk betegnelse. Og derfor så vidste man, når det var i brug, så var det en dansk tilkendegivelse. Hans og Hansines kamp for danskheden er årsag til, at de ved udbruddet af 1. verdenskrig bliver anholdt og sendt til navigationsskolen i Flensborg. Det var jo starten på krigen, og der var mange, der måtte i fængsel. Hvor de bliver holdt indespærret. Så er der i 6 uger, og det var midt i høsttiden, og børnene skulle jo klare alt arbejdet derhjemme på gården, og det var svært. Og der har vi heldigvis både beretninger og breve, der fortæller om, hvad de har kunnet støtte og hjælpe hinanden med. Og der må jeg så sige, at jeg er blevet klar over, at deres stærke tro på, at det var Gud, der bestemte over, hvad der skulle ske med dem, har hjulpet dem igennem den svære tid. Det fremgår tydeligt, når man læser brevene. Det skal nu blive helt godt at komme hjem til Ballum igen. Men hvad skulle vi i grunden i fængsel for? Du skulle nok ikke have skrevet de bøger. Det kan tyskerne ikke vide noget om. Måske har de alligevel fået nys om dem. Udover de dansksindede, som Hans og Hansine, som mødes i danske foreninger, og på andre måder taler godt om danskheden, bliver kernen i den danske bevægelse med årene de dansksindede gårdejere. De er lidt svære for myndighederne at genere, fordi hvis man er ansat i virksomheder og sådan noget, kan man måske prøve at gøre forskellige redskaber. Senere er det også med undtaget, så har vi længere op i tid, fratage arbejdsløshedsunderstøttelse og videre. Men private gårdejere, det er kernen i bevægelsen, som det er svære for myndighederne at genere. Og det bliver dem, der er med til at bære igennem, at der er en meget stærk dansksindet befolkning fortsat, når vi når op til udbruddet af 1. verdenskrig. Under 1. verdenskrig blev de dansksindede tvunget til at gå i krig for Tyskland, som endte med, at flere mistede livet i kampen for et land, som de ikke følte sig en del af. Det vender vi tilbage til i et senere afsnit. Nå ja, den såkaldte paragraf 5 i Pragfreden, der dikterede, at befolkningen i de nordlige distrikter skulle genforenes med Danmark, hvis en afstemning viste flertal for det. Den paragraf 5 blev aldrig ført ud i livet i praksis. Vi kan sige, at den blev det så lidt sent i 1920,
Men den blev afskaffet juridisk i 1878 ved en aftale mellem Preussen, eller rettere det tyske kejserrige, som var på det tidspunkt, og så Østrig-Ungarn. Men den levede fra 1866 som et moralsk ledestjerne for den dansksindede befolkning, håbet om en gang med stemmesedlen i hånd at kunne komme hjem til Danmark. Klokken 5 om morgenen den 11. november 1918 i en togvogn i Kompagneskoven skriver de tyske forhandlere under på en våbenstilstand. Og så klokken 11 samme dag den 11. november, der tog så våbnene på Vestfronten. Det man underskrev, det var ikke kun en våbenstilstand, i realiteten en tysk kapitulation, og dermed også en erkendelse af det tyske nederlag. Og det er i det lys også, at H.P. Hansen fik også et skriftligt tilsagn, det lykkedes ham at få fra rigsregeringen om, at ved de kommende fredsforhandlinger, at der ville også det nordslesvigske spørgsmål, som det blev omtalt, taget op til drøftelse og på en afgørelse på grundlag af den nationale selvbestemmelsesret. Og med det sætter han jo så gang i den proces, der leder frem til 1920, hvor den egentlige folkeafstemning kommer. Så de åndelige strømninger er det her omkring, at man vil lægge grænserne efter nationalitetsprincipper og ikke så meget efter de tidligere politiske standarder. Næste gang i Adskilt, Genforenet, Efterladt skal det handle om folkeafstemningerne i 1920, hvor den nordlige del af Slesvig skal tage stilling til, om de vil genforenes med Danmark. Jamen, det som er forudsætningen for folkeafstemningen i 1920, det er jo det tyske nederlag i den første verdenskrig 1914-18, altså et nederlag, som står klart i efteråret 1918. Det er den altafgørende forudsætning for, at vi kan få en afstemning og en genforening. Programserien Adskilt, Genforenet, Efterladt er produceret med støtte fra Region Syddanmark, Sønderborg Kommune, SE Vækstpulje og Dronning Margrethes og Prins Henriks Fond.